Fuck, ved du fra, at jeg går i byen, hva'? Ja. Ja, fuck er der med dig, mand? Ja, hva'? Skal vi slås om det, eller hvad? Er vi i gang? Ja, er vi i gang, eller hvad? Selvfølgelig er vi i gang, Ronny. Jeg tror nok, vi lige er i gang. Lad for et af dem. Okay, men... Okay, ja. Ja, okay. Enden er det godt, det Ja! Flyver direkte op indenfor. Altså, du forventer ikke, at jeg hopper med dig, vel? Jo. Jamen, så bliver jeg væk. Det kan vi godt aftale. Fedt! Det der er her med vidner og givet hånd på det. Jeg bliver bare væk. Det er god fornøjelse. Der er ikke nogen, der er vidner her. Nej. Jeg gider ikke vidne retten for dig. Så er det godt, der er nogle andre, der vil. Nej. Ja. Det er det gode ved indvandrere, man kan betale dem til, at jeg vil gøre næsten alt, ikke, Bård? Trods det, så spiller han bedre end dig, ikke, Tommy, altså. Ej, jeg er inden, at jeg kommer op på samme kills med ham lige nu. Det er sidste runde. Jeg tror også, at jeg er inde på, at jeg er inde på samme kills med 4. 5 seconds before insertion. Nej, det var heller ikke dig, Nicolas. Jeg tror, det var Philip. Jeg havde... 8, 7, 8 kills. Ja, det var det. Ja, jo. Ja. Jeg mener også, vi var oppe på 7. Så er det blevet, at jeg siger noget. Altså, jeg er ikke klar, men du skal... Altså, der er ikke nogen af os, der er begyndt... vent nu lige lidt, måske. Vi kan lige sætte klæder ned under. Okay, men det er om, så gør det. Så går jeg ind ad døren ned under. Ja, du fik AK. Drone activated. Vi har en ind i fryseren. Jeg kan høre munden nu. Mathias, jeg tror, at en er sidder på small balcony eller andet sted. Jeg fik jægeren. Hvem mangler det? Swapping mag! Okay, han er i øst. Ja, han er død. Op 4 eliminated. Jamen, den er også, altså, man kan godt høre det, når det er sådan. Men kan vi ikke prøve, her, den her gang, nu kan vi ikke gøre det, men hvis vi... Nå, ja. Men den gang, så kan vi lave den, at du kaster en gridlock ned. Den der gridlock, den gør, at du kan ikke høre, hvis han kommer ind. Og så gør det også... Ja, ja, men det gør så samtidig med, at den der gridlock, der bliver ved med at køre i lang tid, gør, at de ikke kan rotere på dig udefra. For det kan du bare kaste på toppen af, hvis det var. Nej. Ja, den er helt med på, men så vil jeg kaste den i midten. Sådan, op fra Sky. Ja, ned i baren. Og så bare kaste to ned i baren, og så bare kaste to ned i baren, sådan at de kører. Ja, om den kan jeg ikke... Ja, så skyder han bare. Ja. Drone has located a bomb. Det er rigtigt. Jeg har en vigil omkring train. Vi lige lader ned et bottom right lige nu. Eller bottom right. Vi giver lige lader op. Bottom red. Go red now. Bottom red. Go up mod dig nu. 5 seconds to insertion. Midler etagen. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Oh,
jorden, nej. Swapping mag! Nej, det har det ikke. Det er ikke blevet sagt, Blast. Ja, lad os bare lige få åbnet op. Jeg åbner rød op med... Ja, bare jo. Okay. Ja. Få åbnet hatches i det. Wonderful. Det er også klassisk for. Ja. Balcony. Så sidder der to nu. En på nu på fik 5. Okay, hvor fanden bliver jeg skudt fra? Vigil, han hopper ned til plads. Vigil er på fik 5. Ja, Jäger sidder i cigaren. Nej, han går 90 nu. Han går 90. Han går red nu. Han tog dronen. Hvem var det? Er der en til? Nej, han sidder helt derovre. Fuck, mand. Vi er oppe ovenpå. Røgen bliver trykket for red. Chaser. Friendly last operation standing. Hej, Orny. Ja, jeg har ikke nogen skud, for fanden. Nej, de er nedenunder. Kommer mod train i syd. Kommer nu, Orny. Venstre, Orny. Mit spot, eller hvad? Det er venstre. En til os. Nej! Jeg sad og slog på dronen. Men så gik du væk fra den. Der er en anden, der gik væk fra den der lille dronen der. Jeg sad nedenunder på din i dining. De kæt, de fuse. Hvem har lyst til at være hard breach? Fri. Jo, det kan jeg også godt, det kan jeg også godt. Bare til fuse, bare til fuse. Men så tager jeg fuse. Nej, jeg tager fuse, så. Jeg tager ikke fuse. Du tager fuse. Det kan være, du får en kill, så. Bum, klir op fra. Bum, klir op fra. Ja. Så alle skal op. Og så... Og så kan Philip nå med de sidste to trapper, når vi kommer hele vejen ned. Der er ikke noget med nogen gode idéer. Jamen, vil du have en bottom right alene? Gunner, så er du en drone på mit spot, selvom jeg får en ind i køkkenet. We need to locate a bomb. Nej. Okay. Jeg tager ind i køkkenet. Your drone has found a bomb. We found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Are we enige om det hele op og sådan noget? Selvfølgelig. Ja. Roger. Jeg holder mig lidt i baggrunden. Jeg har også en, hvis der er en i små. Freezer er clear. Jeg kan heller ikke se nogen, der sidder bag baren. Og de bliver gerne med at tjekke cigar nu her.
Okay. Cigar er også clear. Jeg tjekker lige badeværelse. Ja, der er også. Nå, fuck inden, ja. Nej. 90, red. Blev white. Oh my god, what the fuck? Jeg bliver skudt i ryggen, han er stadig red. Han er 90-agtig. Not my, not my. Det er omkring red. Han er stadigvæk det. Han er inde i train. Han er inde i train, ja. Ja, han får ikke mig der. Men lav I to ovenpå. Kom nu, drenge. For helvede. Ja, men... Ah, men det går for langsomt, det der. Jamen, jeg har ikke hørt, I var gået ned. Ej, okay. Jeg har jeres white camera, Nicholas. Kom on. Så kommer der ind op over Red. Ja, men det går for langsomt det der. Ja, det er flot, Philip. Jeg havde ikke hørt, at I går ned. Nej, på lige at vågne op en gang. Ja, det er flot. Hun er stadig op, jo. Rooney. Han er stadig Red. Han er stadig Red. Det var hende. Det var ham, ja. Super. Det var 40. Tænker jeg. Ja, ja, lad os bare gøre det. Kun 30 sekunder væk, ja. Jeg åbner nu. Okay. Shit. Det er så sur over det der. Hvis vi laver rotationen ud til badeværelset. Shit. Ja, gør jeg om 12. Kører jeg en Legion? Men det er fordi, jeg prøver jo at give dig det, du gerne vil have. Det er jer, der er 3, der er impact. Red. To mere red. Alle tre red. Ja. Downer. Fem mig der. Ping.
stadigvæk. One friendly remaining. Ej, der er sgu da vildt, mand. Op 4 has located a bomb. Okay, White, jeg er død. Gumbo freezer. Den ene. Han er inde på A nu. Plante A. Plante på A. Lige på pump. Gumbo White. Lige på pump. Gumbo White. Gumbo White. White. Op 4, last op standing. Gumbo White. Push pump. Han er inde på side. Han er inde på Claymores. Han er inde på Claymores. Han er her. Lige til venstre fra A. Venstre fra A. Fander. Fander. Op 4 has deployed a diffuser. You need to destroy it. Kig på døren. Balcony. Balcony. Han sidder på balcony. Nej. Der er penge om. Sidder din lille hul der. Philip. Ja. Sådan. Flot, Philip. Diffuser located. Disable it. Disable the bomb diffuser. Good work. Ja, jeg forstod bare, at de er red, og det var de bare slet ikke. Det var det, der var bare ingen, der var gået op white. Ja, ja, men det, altså, der blev sagt, de er, og der var to tilbage, og så bliver bare bold på. Ja. Men det er fordi, bold, du har der også, som jeg siger, du er de alle tre red, og det er sådan, du kan ikke se alle tre. Du bare kald red. Sig heller, hvad du kan se. Jeg kunne se, der er tre. Ja, men det har du ikke, det har du ikke været. Der var tre på red. Så har der været fire live. Der var fire live. Jamen, så har der været fire live, ja. Men så... Der var tre på red, for da jeg kom over dør til dem, så var der tre der. Ja. Okay. Men så er det bare Ronny, der ikke kan tælle. Ja. Ja. Men så er det skød... Så jeg skød to derovre. I hvert fald to derovre. Ej, det er fint, det er fint, hvis de tager en, hvad hedder det... Jeg lever train og prøver at sætte mig der. Eller jeg sætter mig egentlig helt op til at starte med. Security area, keep the bombs protected. Ikke for min skyld. Jeg har det egentlig fint med... Jeg kan få en af dine rules i spæk. Bag spidsen. Så jeg ikke bare lige finder den af i hovedet. Jeg venter altså lige med at... Switch her. Der er kun sat en mute. Den her udvikling. Jeg har fået to droner bugger away, så... En eller anden lukkelig væg, der er sådan noget sorte. Jeg er også på vej op. Ready to engage. Jeg skal også nå op, inden jeg bliver... Bolden er ikke lavet skud her. Jeg tænker mig, at jeg kan gå. Ja, ja, fint. Jeg har fået en twitch. Jeg trækker mig fra Bakery, jeg kan ikke holde. Okay. Ja, men det tror jeg var den sidste. Jeg fik den anden før. Ja, det er meget over. Jeg sidder kameraet i Bakery. Får en. Godt. Ronny, kommer på et skud. Kommer på et skud herover. Jeg er fuld. Jeg er fuld. Bare nede, nede, nede. Der er en nede, okay. Der er en nede, bare. Fuck. Twitch. Fuck. De har lion, de har lion. Ass, med mig, du skal flinke. Jeg er alene nu. Jeg er alene på site. En bar. Står her, ping 4. Løber mod dig, Nicholas, umiddelbart. Jeg har Bakery. Den venstre tabt, Nicholas. Der er en bar. Der er en bar. Jeg tager lige før. Ja, de kan ikke komme ind fra Bakery siden, Ronny. Jeg har den side. Der er en på vej ind. Ja, for baren af. Hun har ramt. Kommer en op, White. Ja, der kommer en fra main, Ronny. Han trækker sig tilbage. Finca.
to nede ved bare døren. Fedt. Det er meget god. De skal komme til her lige om lidt. Jeg prøver at komme ned og red. Ja. Hold den, du ser. Hold dig liv. Det er vigtigt. Hold den ikke. Er den flashet? Reload! Big Twitch. Bomben ligger ude for på hallway. Ja, ja. Bombe og hallway. 10 seconds left. One op 4 remaining. Ah. Ja, hun løber mod dig, Nicolas. Lige præcis. Mission du kan, hvad er det, Conan, du får jo boost der, du er op til 30 ekstra, jo. Det ved jeg godt, men okay, skal jeg tage rotere tilbage for at slippe slip Bakery. Ja, det er fint. Ja, det er fint. Det, du gjorde det rigtigt. Og så gør jeg lige det til kun, og så løber jeg så tilbage igen, og så sidder han og kigger på mig. Skal vi køre med os op her på reading? Ja, og så bare indenfor white. Og så lukker. Ja, det er den så skal vi have der, en, så skal vi have, vi skal have en kit. Vi må ikke miste hatchen. Vi skal have en kit. Der er to rum om på jo. Er der det? Nej, ja, jamen, det ved jeg godt, men det cool. vi kan ikke miste hatchen. Men. Og så er den anden reading, som peger ud mod andet site. Altså, jeg plejer normalt at sidde reading. Men jeg kan da godt roam. Det tror jeg så. Nej, jeg tror det er fint. Det er her, var det også. Du bare helt sikker med. Located a bomb. Det er ret. Hvor er det ikke nogen løber af? Det er inde mellem site, op mand til the white. Hold, en anden gang, så skal det være den anden side. Så kan du hjælpe dig at holde white. Der er nogen, der er half door. R4 has located a bomb. Be ready for the full action. Tager den anden hatch. Ja, hatch. Jeg er ved at rappelle op, Nicolas. I'm reloading. Shot. Fandme godt setup det her. Vindue, flashen i op. Jamen, jeg tror, Red er åben. Jeg holder 90. Jeg lægger, mand. Der er på en train, dreng. Der er en train, Sofia. Der er en pillars. Nomad pillars. Står ja. Omkring 4. Så kigger op. Ej, han er inde på white. Ja, men jeg har også set på den anden side. Twist downet. Bumpen ligger lige ved ham. I'm reloading. Lander. Mission critical, bomb defuser activated. Jeg går under dig, Nicholas. Ja. One friendly remaining. Så vil du højsede. Okay. Ja, jeg vidste ikke, hvor det var. Okay, hun lød den vej. Shit. Ja, okay. Der var mange, der ikke vidste, hvordan jeg sætter op skulle være, i hvert fald. Jeg var ovenpå. Det
Jeg blev bedt om at være ovenpå. Det tog alt for lang tid til at sætte det her op, mand. Det var da ikke det, vi døde på. Vi kører hele vejen ind, altså. Nej, vi døde bare på, men vi kunne ikke holde mirror-vinduerne. Og så er der en eller anden, der bare får lov til at løbe op ad White og bare løbe direkte ind, altså. Det første, vi sagde, det er en problem, for det første, vi sagde, det var, White må ikke tabes. Og så var det bare, pff, løb de bare ind. Men de kan ikke holde nogen på, jo. Nej, men vi bliver nødt... Vi bliver nødt til at have et eller andet, der sidder på White. Altså, Men det skal I... Secure the bombs. Kom og hygge med mig, du. Jeg har lavet midt, ja. Altså, jeg sætter de der skide, hvad hedder det, gumminer, dem har, sætter jeg så på, på White, som vi tager mod. Det er noget mærkeligt noget, de har lavet med de der bullet. Right vindue, vest sussede. De har også åbnet op vest vinduet. Twitch. Der er ikke flere Twitch tilbage, vi har fået begge så. Jeg sad. Jeg sad på vej. Ja, vi lige kaster en drone ned fra... Top balcony. De er på balcony, ja, droppet på balcony, der er en. Ja. To, der er droppet nu. En injured. Det er diffuseren. Mange, Philip. Jamen, jeg har mange herover, mand. Jesus Christ. Uha. En cigar. En cigar, en på vinduet. Ja, nå, mand. Det er cigar. Ja. Du skal bevæge dig op ad White. Kom. Kom over White, ja. Så er der gang, jo. Small balcony, eller? Ja, nordvestlig balcony. Sådan. Og så er der en, så er døren ved cigar til White. Ja, bare gå op. Han begynder at gå op her sammen. Jeg er låst der for cigar egentlig nu. Ja. De planter. R4 is placed. Ja, han er omkring freezer, Conny. Diffuser located. Protect the bombs and disable the diffuser. Der, jump. Godt, Conny. Nice. Fuck, jeg er glad for at springe den C4 der, mand. Disable the bomb diffuser. Good work. Mission successful. Jeg skulle have haft Nomad, man. Fuck, det var dårligt. Jeg var faktisk selv på lige pludselig. Jeg stjal... I bare hygge sig, mand. Hvad så skal han? Jeg tror, jeg stjal Nomad. Okay. Nej, jeg skød Nomad. Hvad i... Jo, det har masser af finder, den finder jeg ikke. Du downer, Mathias. Lige to sekunder. Nej, jeg synes, jeg finder lige nogen til dig dernede.
Kom. Hvad siger du, Nicholas? Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Jeg har lige... Ah. Jeg har taget den. Men det er, ja, men det er jo ligegyldigt, for han har Camaro. Men det er jo drone to locate a bomb. Så er på trapperne, så det er egentlig fint, ikke? Be advised, your drone has located a bomb. Jeg vil bare blive clear op fra. Og oh, Thunderbird fucker ikke i sin møgkælling. De har AVG, eller? Ja. Sådan der. Nej. 10 seconds to go. Det bliver åbnet op et eller andet sted. 5 seconds to insertion. Jeg ved det ikke. Proceed to bomb location and defuse it. Bare, du må bare ikke døgn defuseren derovre. Nå, nej. Så kamera, så han ikke, så kan han godt stå stille nu. Nå. Er der nogen, Philip, eller er du? Ja, der er bare en, jo, så. Og ingen eller anden. Eller omkring bare, hvad så. Stærkt. Det gør er fri. Ah, der er jeg aldrig. Den bare bliver med at dø. Ja, ja. Bad er fri. Cocktail er fri. Sat den op på red. Jeg sætter en claimer på white lige om lidt. Hej, jeg sad i kameraet. Har jeg sat claimer ovenpå? Ja, det har jeg taget. Ja, det lader du. Hør det nu. Sorry. Gå væk, gå. Oh my god. Oh my god, fuck. Det er så tæt på det der, Philip. Jamen, du giver mig dårlige næver, mand. Giv først, kom du drenge hver ene. Okay, ja, der sidder en Tachanka på site eller andet sted. Jeg kommer bare. Ja. Ned og bare sidder nu her. Vi skal til at skynde os. Ja, det var lige. Det siger du, ikke? Prøv. Ronja, har du ikke låst på de døre, eller hvad? Altså... Hvad skulle jeg sige, hvor svært kan... ja... Du må sige, men jeg forstår ikke, hvordan det kan være så svært. Nej... Sætter du en derude, Nicolas, og så lukker væk ned til Small Bakery. Super. Så skal du huske at melde sø. Kommer bare stå der på den anden arm, så. Kommer også for som aften ved mig.
Jamen, jeg sætter mig op helt oppeøverst. Secure the bombs. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Camera in position. Is it too long? Bench is deployed. Kona on standby. Skal du fandme gå stærk nu, Lars? Skal du fandme chop, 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 du? Bare holder du derude? Ja. Bare sidde bag, det er mere sikkert. Ja, fik lige en twist-tron. Fik lige en twist-tron. Ja. Okay, super. Der er en mere, der er en mere. Den får jeg ud til dig, Kunde. Ja, men jeg har ikke fået den. Okay. Jeg fik den, jeg fik den. Okay, perfekt. Fuck, de kan så den her, de kan åbne bakery nu her, de pusher garanteret bakery. Ja. Altså vi har... Så vi har bakery opfra, drenge, det skal I bare huske, altså den side, small bakery side. Ja, de kan også åbne bakery nu. Den er dårlig ordentligt. Den skyder altså lige, fordi de liv er. Ja, vi har den. Det er en massiv. Jeg er lige over dig, Nicholas. Yes. Twitch har 60 UAP. Der er to bakeries, så er det en små bakery på Reds. Hvad? Reload, cover me. Den er en, der kan. Lion Army. Hvordan kan jeg blive flash af den? Så kan bare han gået op eller hvad? En bottom red og to bakery. Okay, jeg kommer ind bag jer nu, så går ind bare nu, drenge. Gå ind bag jer. Jamen, jeg havde bakery okay, siden. Okay, sidste to bakery. Ja, jeg går ned. Der kommer ind ned bar. Der bare kigger mod rød lige nu. Ja. Jamen, han ved, jeg er her. Omkring penge 4. Ja, gør det. Bare hold bare siden. Bare her, lige her, bare lige her. Ja. Han står og kigger mod dig, Ronny. Han må ind nu, Ronny. Ja, så bare sidde på ekspositionen. Det burde være fint der. Jeg skal se, jeg prøver at holde der. Der er det bevæger dig, Ronny, eller er han over ved mig? Der er ingen. Det er mig, der bevæger mig. Godt, Ronny! Ronny, der bare søger. Han er sgu inde nu. Du skal sige, du elskede den på et tidspunkt. Gammel far. Vi mangler lige en. Vi skal lige have Ronny med. Nå ja, det er rigtigt. Ja. Ronny ikke starten. Husk. Jeg tror videre.